Løbet her i Holsted har været afbrudt i 3 kvarter, fordi at vi har måttet afvente en ny ambulance, efter at en publikum mistede bevidstheden og blev kørt på Esbjerg sygehus. Og så er loven jo sådan, at man ikke må køre speedway, uden at der er selvfølgelig et lægehold og en fuld udstyret ambulance. Og den ambulance har publikum altså måttet vente på. Det har vi heldigvis kunne forskåne dem for. Her er den på vej ind på stadion, og det betyder altså, at vi kan komme videre med aftenens match. Samtidig har det selvfølgelig været en kamp mod mørket, så vi er ikke helt sikre på, hvor mange heats, der bliver kørt her, hvor Simon Nielsen rød sammen med Niklas Porsing blå op imod Johannes Kickenborg hvid og Michael Palmtoft med gul hjelmfarve. Og vi ser netop, er det Johannes Kickenborg, så er det Niklas Porsing ved Johannes Kickenborg foran Porsing, Michael Palmtoft på tredjepladsen. Og det er altså således, at der er 1 point imellem i Holsteds favør. Her hvor Esbjerg-køren Kickenborg er foran. Stadigvæk Johannes Kickenborg foran Niklas Porsing, så forsøger Niklas Porsing et angreb. Prøver at se, om han kan gå rundt om samtidig Michael Palmtoft. Inden om en omgang endnu, Michael Palmtoft på vej på andenpladsen. Men god fight af Niklas Porsing med blå hjelmfarve, der virkelig prøver at komme forbi Johannes Kickenborg. Men jeg tror ikke, det lykkes. Han holder dog andenpladsen. Men det betyder altså, at Johannes Kickenborg vinder med 3 point. Porsing tager 2 point, Michael Palmtoft et enkelt point og 0 point til Simon Nielsen. Og dermed er Esbjerg for første gang foran i matchen med 29 mod 28. Spænding og drama i Holsted. Og at sige, at publikum er troligt blevet afventende her, mens vi har haft en lang afbrydelse. Der er 1832 publikum, altså 1832.